Her står jeg med vores Isabella Levo læsejl, og Levo læsejl her, det er perfekt til for eksempel en autocamper her, hvor man er kommet på plads, kørt markisen ud, og man måske gerne vil have lidt læ i enten højre eller venstre side, og det kan både være for vinden, eller det kan også være måske, man gerne bare lige vil skærme sig af, så man har et privatliv. Så Levo læsejl her, det tager ikke ret lang tid at montere, og det vil jeg hurtigt lige vise jer, hvordan man lige gør her. Man tager simpelthen læsejl her, lægger det ud, her hvor vi tænker, vi gerne vil have det. Så tager vi lige et par pløkker herinde for inden. Hvor vi siger, at det er cirka her omkring. Vi skal helst ikke ind og ramme autocamperen. Så det er cirka her omkring, vi gerne vil have læsejlet til at være. Så slår en pløk i her. Og så slår vi en i herovre på den anden side også. Sådan den der, og så går vi ud foran, hvor vi trækker den ud her, og igen strammer vi lige læsejlet godt ud, sådan der. Og så har vi den sidste, som vi monterer her. Sådan. Og så det næste vi skal, det er sådan set, at vi lige skal have monteret vores stænger. Der er to ben, et langt og et kort. Det lange skal vi bruge inde ved campingvogn eller inde ved autocamperen, og det andet skal vi bruge ude foran. Så vi tager det korte ben og lægger ud foran, og så tager vi det lange herinde ved campingvognen. Men vi starter lige med at lægge overliggeren i her, så har vi nemlig den. En kanal her hele vejen hen, som man bare kører den i. Sådan der. Og så monterer vi benet inden for inden til at starte med her. Og der er en lomme herinde, som vi lige kører pikken eller benet igennem. Ud. Sådan der. Sådan. Og så sætter vi lige igennem pikken her i toppen. Sådan der. Og så har vi lige den hvide her henover. Og så rejser vi den sådan set ellers op. Sådan der. Og så går vi ud foran. Hvor vi på samme måde tager benet her og kører igennem lommen, som også er her. Pikken igennem her. Og den her hvide en hen ovenover. Og så strammer vi ellers bare benet ud her. Og så kan man sige, så har man faktisk monteret sit Levo læsejl her. Så hurtigt går det. Og så kan man sige, lidt højere herinde ved vognen og lidt lavere ude foran. Og så har man faktisk skærmet rigtig godt af for vinden eller for at give en lille bitte smule privatliv. Og det gode ved den her, den er jo, den står faktisk totalt uden baduner.